Velkommen til MarketTimer.dk. Det er i dag den 15. i 1. 2019, og det er dagen, hvor der jo skal være Brexit-afstemning i England her i aften. Jeg tror, det er klokken 7 engelsk tid, så det må være klokken 8 her i Danmark. Det sætter selvfølgelig lidt sit præg på markederne, især valutamarkederne, hvis man er inde og kigge på dem, så vil det helt klart komme til at presse lidt, og jeg har sådan rådet de forskellige, jeg skriver med til i hvert fald at holde sig helt ud af alt, hvad der hedder pundinvesteringer investeringer her hen i går og i dag, da det godt kan blive temmelig vildt, alt efter hvad der bliver stemt. Jeg ved ikke, hvor meget I har fulgt med i det, men, men det står jo lidt til, at Theresa May muligvis indkasserer en ordentlig losing, og det vil sige at alt det, der er blevet forhandlet igennem med EU. Det skal til at gå om, og så er spørgsmålet, bliver hun nødt til at gå af, og, og så videre, og så videre. Jeg kunne sidde lidt med en fornemmelse af, at øh, de måske prøver på at og, og skabe en, en nogenlunde spiselig løsning, som de dog ved, der vil blive stemt ned, og så håber, at det hele går om, så EU måske bliver, eller så England måske bliver i, i EU. Men hvem ved? Øh, det er lidt et cirkus, og vi må bare følge det her fra sidelinjen, og det kan godt give nogle ordentlige bøvs i markedet, øh, når der kommer en ny øh, meningsmåling, der går enten den ene eller den anden vej. Så det skal man selvfølgelig lige holde sig for øje, hvis man er især lidt kortere sigtet trader. Det jeg sidder og kigger på lige nu, det er selvfølgelig DAO. Det er der, hvor jeg plejer at starte. Og øh, jeg har hele tiden sagt, at jeg var lidt bekymret for niveauet her omkring de 24.000. Øh, de 24 det var et niveau, jeg godt lige ville se. Markedet bryder sådan nogenlunde alvorligt igennem, hvis vi skulle videre opad. Og lige her de seneste dage har det været sådan 3-4 handelsdage. Der har det været lidt med at, ja faktisk 5 dage, hvis vi kigger på det. Så har der været en, en dag, hvor vi var oppe og røre, hvor vi blev sendt ned igen. Så har der været en dag, hvor vi blev sendt ned, hvor køberne så kom tilbage og købte op. Så har der været sådan en dag her, hvor vi sluttede nogenlunde, hvor vi startede. Der har været i, i går, hvor vi blev øh, sendt ned af, og så kørt lidt op igen, men dog endte i minus. Og indtil videre i dag øh, har vi jo så haft en dag, hvor vi har været et godt stykke oppe, øh, og så er blevet sendt ned igen. Det vi også skal være opmærksom på, er jo, at vi er gået ind i regnskabssæsonen, der kom noget. Øh, der kom nogle regnskaber i går, som faktisk så nogenlunde fornuftige ud, og jeg formoder, at det er det, der sådan har, har sendt markederne lidt op. Nu er det futuren, vi sidder og kigger på for dag her, men stille og roligt i løbet af dagen er, der altså, er den altså faldet ned igen, og hvis vi lige kigger på SAP futuren, så viser den nøjagtigt samme tegn. Der har jeg jo været inde og sige det samme, og så sige, at det her niveau, det skal altså brydes igennem, og helst også den nedadgående trendkanal, før vi for alvor kan sige, at nu er vi ude af det her nedadgående marked. Det er pt. ikke så tydeligt. Jeg sidder mest med en fornemmelse af, at vi skal ned nedad, og hvis man kigger på mange af de bunde, der sådan har været, før vi skulle videre opad gennem de seneste år, så har vi altså kunne se, at i mange markeder, der har man skulle ned og teste denne her bund, før vi har skulle videre opad. Det bliver spændende at se, om det er det, der, skal ske nu her. Øhm, ellers skal vi lige se på det danske marked, hvis vi lige prøver at gøre sådan her så kan vi se, at øh, det fik en ordentlig tur nedad i går, og det er netop igen fra et område, som jeg har været inde og markere, og så sige, at det her det er altså et niveau, vi skal passe på. Der skal vi kunne bryde igen, hvis vi skal videre opad, og øh, køberne prøver at blive banket tilbage, prøver at blive banket tilbage, prøver at blive banket tilbage, og det er altså lidt et uh, gridlock, det der ligger her. Øhm, der er virkelig, virkelig kamp her mellem de 910 og de 950 i, uh, i det gamle C20-indeks. Sverige, hvis vi lige tager et ganske hurtigt kig på den, så ligger den jo i en klar nedadgående trend, og der ligger vi altså højt oppe i den nedadgående kanal, som er blevet respekteret i en gang, og nu ser det altså ud som om, den skal til at respekteres igen. Så pas lidt på med det svenske indeks og de svenske aktier. Der kunne altså godt blive et, et ordentligt tryk. Lige nu ligger vi i 14,55%. Hvis kanalen her den skal respekteres, øh, jamen så kan vi altså blive sendt omkring de 1325 13, i det svenske indeks. Det var lige øh, ganske hurtigt rundt, både omkring Brexit og, og sådan de store markeder. Jeg vil kigge på fire aktier i dag. Jeg vil kigge på Rockwool, jeg vil kigge på Fingerprint, jeg vil kigge på Genmap, og jeg vil kigge på Novo Nordisk. Der er sket lidt i nogle af dem, og øh, lad os lige starte med Rock, Rockwool, fordi den er lidt øh, atypisk i forhold til, hvad jeg normalt siger. <clears throat> Hvis vi lige tager og gør sådan her, så kan vi se, at øh, vi her tilbage i øh, efteråret 2017 og henover nytår 2018, havde et langt område, hvor øh, Rockwool mere eller mindre stod i stillestand. Så begyndte der at rykke lidt på det, og så kom jeg jo ind med et købsignal her omkring i 1800 og hvad var det, 60-70 stykker tror jeg, det var, og var med på en god del af, af opturen heroppe af. Det gav nogle, nogle rigtig gode procenter sidste år og var med til at sende årsresultatet glimrende i plus. Så kom brud på den her trendkanal, og jeg var inde og sige, nu begynder vi at klare os ringere end markedet og, og, så videre, så videre. Og, og så er vi selvfølgelig ude af den. Men nu er vi altså i et område, hvor kan man sige, teknisk har den ikke givet køb. Den er langt fra. Men når jeg kigger på den fundamentalt, så er Rockwool altså en lækker aktie. Den, den har alle de ting, jeg gerne vil have med return on investment, return on asset, øh, nærmest ikke eksisterende gæld, eller i hvert fald meget lav gæld, det vil sige, at selvom renterne skulle begynde at stige, så sidder de ikke med en eller anden massiv gældsætning, som kommer til at smadre dem. Så jeg vil sige så meget, at øh, til denne her value-portefølje, som, øh, som jeg kommer til at lave på min på min nye hjemmeside, som vi også sidder og arbejder på i de her dage, der kunne sådan en som Rockwool altså godt blive en kandidat. Øh, den er blevet sendt ned fra de 2800 og er noget i stil med en tusind en ned per aktie. Øh, så Rockwool ligger sådan og bobler lidt ved mig, og der skal vi bare være opmærksom på, at når vi snakker om, om value-aktier, så normalt snakker man om aktier, der, der er blevet, altså hvor man udelukkende kigger på øh, kurs, indre værdi og forskellige andre faktorer. Men jeg har altså en række fundamentale nøgletal, som jeg vil have, have til at være i vækst, og det vil sige, at det er noget med return on, on investment, return on equity, return on, on, asset. Jeg har det, der hedder en Petroski score, jeg kigger på. Jeg har en Altman C score og forskellige andre ting, som, som, jeg er ved at konstruere noget, noget videokursus på. Så, og alle de, der spiller Rockwool bare 100%, de, det er lige efter bogen, Øh, og nu er den så nede og ramme det her niveau, som, som øh, der ligger rigtig, rigtig meget øh, volumen i her fra tidligere. Det her det er jo på et uge chart, så vi er altså. Øh, det er mange, mange uger, hvor der er blevet købt og solgt her. Øh, køber og sælger har siddet og, og kæmpet, og så har køberne vundet. Jeg må indrømme, at Råkul, den tror jeg på, øhm, selvfølgelig kan man sige, at vender den ned af og ryger igennem niveauet her omkring de 1500 eller noget den stil, øh, jamen så kan den godt ryge længere ned, men når vi snakker de her value-investeringer, så er det jo nogle investeringer, som man skal kunne holde til og kunne holde i sin portefølje i en 3, 5 eller 10 år. Og der må vi bare sige lige nu, der ser øh, nøgletallene, der ligner de noget, som jeg kunne tænke mig at holde længe. Så lad os prøve at se, hvordan den ser ud. Så er der en anden, som jeg har været ene på før hvor jeg sagde, at jeg troede, at den skulle til at opad. Eller den begyndte at vise nogle tegn på det. Det var fingerprint. Og hvis vi lige prøver at kigge på fingerprint her, så tegnede jeg i sidens morgen den her blå streg, og så sagde, der hvor jeg begyndte at snakke om den, jeg tror, var det her i efteråret, mener jeg, det var. Det har nok været omkring august-september, hvor jeg sagde, at nu kunne den sådan lidt risikovillig investor godt begynder at købe. Og havde man gjort det omkring den der 9-10 kroner, hvor jeg var inde og snakke om den, jamen så var man altså lige oppe med en 30-50 procent i en skrivende stund, fordi den er altså godt oppe. Jeg kunne godt øh, have købt den i princippet. For øh, den klarer sig bedre end, end det generelle danske marked, øh, der begynder den at stikke opad nu her. Den ligger sådan lige omkring på min trendindikator, og min glidende gennemsnit har ikke krydset endnu, og, og jeg har det sådan lidt, at jeg vil jo altså allerhelst gerne se, at den kommer godt opad, får et lille fald tilbage, at de to glidende gennemsnit, de får krydset hinanden, og så ser vi at prisen begynder at skyde opad. Det må nok desværre bare betyde, at jeg først for alvor kommer ind, ind i fingerprint, når den rammer, 16 eller 18, eller noget i den stil. Og det er jo bare brændende ærgerligt, sådan, når man lige sidder og kigger på den her nu. Men det vi også skal huske, det er jo, at med en aktie som fingerprint så ramte jeg jo heller ikke bunden hernede i en 5-6 stykker. Der vil jeg også først være kommet ind, da den var steget flere 100%, måske i kurs 14. Men hvad pokker gør det, er, hvis den stiger til, til kurs 140? Så skal man selvfølgelig også lige ud af den igen. Men det er bare lige for at sige, at de her lange, lange trends, der gør det altså ikke noget, at man ikke lige rammer den lige rent i bunden. Uh, fedt for dem af jer, der har skrevet til mig, at I er kommet ind uh, på en rigtig god pris hernede i fingerprint. Uh, jeg er ikke i den. Jeg vil rigtig gerne ind i den på et tidspunkt, men den skal altså lige vise, at de langsigtede investorer bliver ved med at købe og kan blive ved med at holde uh, køberpresset i den. Yes, men den ser lækker ud, når man sådan lige kigger den. Uh, og dem af jer, der, der har været interesseret i den og har uh, tegnet en lille nedadgående trendlinje her og sagt, at vi stikker lige ind i den, når den bryder op igennem her. Jamen, vi har jo lige på et par dage her fået lavet nogle ganske glimrende afkast. Tillykke med det. Det var Fingerprint. Så lad os lige kigge på GenMap, for den får jeg altså rigtig mange spørgsmål til, og de har jo nogle <coughs> nogle rigtig gode øh, test og resultater, der kommer og, øh, løbende og så videre og i bund og grund har jeg sagt flere gange, at, at jeg tror egentlig på casen. Jeg snakker også tit øh, med den, med, med øh, min gode ven Helge over på, på ProInvestor, øh, han ved jo rigtig, rigtig meget om den, og, og I skal gå ind på ProInvestor, der er jo hele chat udelukkende om genmap, og det er sådan nogle skarpe, skarpe genmap og medic-farma-folk, øh, der sidder derovre, så, øh, så skal I sådan vide lidt mere om det fundamentale, så gå derovre. Det tekniske, der var jeg inde og sige her for et stykke tid siden, at den godt kunne være en kandidat, fordi den havde brudt denne her blå linje. Men at jeg personligt ikke brød mig så meget om den, før at vi var kommet ud af denne her langsigtede trendkanal det vil sige ud igennem her, et fald tilbage, og så måske først komme ind i den i kurs 12 1300 stykker. Lige pt har den gjort det, som jeg var lidt nervøs for, at den ville gøre, nemlig at komme op og ramme toppen her, og så blive sendt retur. Det betyder ikke, at vi skal ned til bunden hernede. Skal vi det, så skal vi altså ned i 750 kan jeg ikke helt forestille mig, men selvfølgelig hvis markedet kommer med et ordentligt ned nedad på en 10-15% mere, jamen så kan det godt være, at Genmap følger med, og så og, og ryger ned i 900 eller 850, hvem ved. Men alt andet lige, så lad os se, om ikke den finder lidt støtte heroppe, kommer til at gå lidt sidevært, og så stille og roligt for arbejdet sig ud af den her nedadgående kanal. Men det er kun et værk og indtil videre, så er det ikke en, som, som jeg køber. Der vil jeg altså se en, en bedre langsigtet trend. Den sidste Novo Nordisk, tager vi lige her, og øh, flere af jer har spurgt til mig, om, om ikke det er ved at være tid, om ikke den, den har fået det her retracement, som den skulle nu her, den er brudt ud af sin nedadgående kanal, og ja det er den, øh, bare ikke helt nok, altså den klarer sig bedre end markedet, øh, vi er i en opadgående trend, øh, den er brudt ud af, af den nedadgående trend, men jeg vil altså godt lige se et par uger mere, og jeg ved godt, at man nemt kan sidde og blive utålmodig og sidde og tænke, øh, jeg har til den nu, fordi jeg vil, ikke, øh, jeg vil ikke først risikere at komme ind i 320 eller et eller andet. Og det I også skal huske på, det er jo, at en gang imellem, så misser jeg jo et run. Altså, øh, lad os sige noget Nordisk D til 350 i morgen, bare, eller inden for en uge eller noget i stil ud af det blå, jamen så kom jeg ikke med på det run. Og det er bare prisen for at være en, en ærke konservativ, øh, forsigtig pære. Øh, sådan er det. Øh, det jeg bare gerne vil se, det er, at jeg vil godt se et, et lidt mere tydeligt retracement. Altså en uge bare er simpelthen ikke retracement nok. Det vi risikerer her, det er, at den faktisk finder ind i sin nedadgående trendkanal igen, og så gider jeg jo ikke at være med på den. Så der vil jeg meget hellere, at jeg lige får en, en måske lidt sideværelse lidt nedad, og så et bevis på at den vil opad. Og så er jeg først med fra en 320 stykker. Så kan man så spørge sig selv, er jeg så overhovedet med der? Og det er ikke sikkert, at jeg er det, fordi kigger vi på ugetrenden, eller ugechartet her, jamen så har jeg jo før tegnet det her store, massive øh, modstandsområde ind, som, øh, som øh, og jeg har nævnt det flere gange, når folk har spurgt mig gennem det seneste års tid, om jeg vil ind i nogle Nordisk, og så har sagt, mm, vi er altså lidt, vi er lidt for klemt i det her niveau. Øh, det er svært at få startet en, sådan en for alvor god trend, man kan sige, at her omkring kunne jeg måske godt være kommet ind i aktien, men så kan I se, så kunne jeg være kommet ind i 320, og så har vi slået hovedet imod loftet her i 360, og så blev den sendt nedad. Og det er altså lidt som om, at den kæmper med det her. Og så kan man sige, hvorfor skulle, jeg, hvorfor skulle jeg, købe en aktie, som har så pokker svært, I kan se her på ugechartet, som har så pokker svært ved at få kæmpet sig til en ordentlig trend inden for det her, når jeg kan finde andre aktier, som Slet ikke har de samme modstandsniveauer, øh, og så, øh, og så og som kan få startet en trend, som jeg, som jeg kan sidde og, og fange bunden af hele vejen op. Så Novo! Øh, jeg tror rigtig meget på den på lang sigt. Jeg, jeg, det er altså en genial virksomhed og geniale produkter, og, og jeg synes, de gør det fantastisk jeg kommer nok bare ikke til at, øh, at, komme ind i den, før den kommer op over det her niveau på de 400-420 stykker, får et fald tilbage. Og så ved jeg godt, man kan sige, at det, er jo, den er jo først, det er jo først i 450, du kommer ind, så 50% op herfra. Men som I ved, som jeg har sagt med alle de andre, pyt med det, for kommer den først herop, så er det fordi, den har lavet noget helt ekstraordinært godt, som kan trække en lang, lang trend fremover. Og hvem ved, så kan det være, at vi skal i 2000 om tre år. Og så er jeg så altså ligeglad med, at jeg ikke lige kom ind i 308, men først i 450. Men igen, det er et personligt valg, og det er ikke alle, der, der tænker helt på den måde. Mange er noget kortere sigtet, og det er der fuldstændig, det er jo helt fair. Vi skal alle sammen finde de metoder, der passer bedst til os. Sådan er det, og sådan vil det altid være. Og prøver I på at sige, at vi vil være Hans Henrik og trade fuldstændig som Hans Henrik, så tør jeg næsten garantere for, at I, at, at, at I kommer til at tage penge. Jeg er rigtig glad for dem, der finder interesse og inspiration i det, jeg laver. Men prøv at finde jeres egen rytme, jeres egen metode, jeres egen modeller. Og så suge alt, hvad I kan fra mig. Det er I hjertelig velkommen til. Det er jo derfor, jeg laver det her. Men brug det som inspiration til at få udviklet jeres egen strategi, der passer til han har sagt alt lige fra søvnrytmer og arbejdsrytmer og familieliv og risikovillighed og alle de her ting. Lad være med at prøve at være andre. Lommefilosofi nok for i dag. Det var de fire aktier, Rockwool, Fingerprint, Genmap og Novo Nordisk, og et lille kig ud over markedet, som jeg er en lille smule bekymret for. Nu har jeg snakket i et kvarter. Lad os lige prøve at se, om der overhovedet er nogen ændring umiddelbart i her, det er der ikke. Den ligger stadigvæk og, og presser nedad her i, i dag. Det ser ikke alt for optimistisk ud. Markedet åbner om 20 minutter, noget den stil i USA. Så lad os prøve at se. Det er til, at der sker lidt vendinger der. Det var alt for nu. God investeringsløst. Pas på jeres penge derude, og især nu her, når der er Brexit og alt det hurl hej, som det helt sikkert kommer til at skabe her de næste par dage. Lad være med at være alt for kortsigtet, og lad være med at investere uden at lige få tjekket op på, er der nogle vilde Brexit-nyheder, er der nogle store nøgletal, der er på vej osv. Det kan altså være en farlig sport at begive sig ind i, i disse tider, hvis man ikke lige holder en finger på pulsen og ser, hvad sker der lige i markedet. Så blev det alt for nu. Beklager, at jeg lige trak lidt ud over. God investeringsløst.